Hej, jeg hedder Heidi. Jeg vil være jeres guide gennem den kolde krig de næste 9 minutters tid. Den kolde krig er betegnelsen for den højspændte situation, der var mellem supermagterne USA og Sovjetunionen i perioden efter 2. verdenskrigs ophør i 1945 og frem til Berlinmurens fald i november 1989. Det var det demokratiske kapitalistiske USA over for det kommunistiske etpartistyrede Sovjet. Den kolde krig varede i mere end 40 år. Krigen blev aldrig varm, da begge stormagter var bange for, at en sådan krig ville ende med såkaldt mutual assured destruction, gensidigt sikret ødelæggelse. Selvom konflikten aldrig udviklede sig til regulær krig, var det tæt på flere gange, og hele resten af verden fulgte med i medierne og holdt vejret. Efter den russiske revolution i oktober 1917 overtog bolsjevikkerne magten med løfte om at tage fra de rige og give til de fattige. Det var en stor kontrast til det amerikanske system, hvor markedsfrihed var en af de centrale grundtanker. Derfor var de to supermagter næsten rene modsætninger rent ideologisk. USA var i tiden et kapitalistisk demokrati, mens Sovjet var et kommunistisk diktatur. Efter 2. verdenskrig var der ikke længere nogen alliance mellem parterne, og derfor brød den kolde krig ud mellem Sovjet og USA. Den amerikanske frygt for kommunismen, også kaldet Red Scare, kom i første omgang til USA i 1919, da arbejdere begyndte at strejke, og kommunismen fik skylden. Mennesker blev arresteret på baggrund af mistanke om kommunistisk overbevisning og blev deporteret. Den anden Red Scare fandt sted mellem 1947 og 1950, i takt med at kommunismen bredte sig ud over Østeuropa og til Kina, Og der var krig i Korea. Senator Joseph McCarthy hævdede at have en liste over 205 kommunister i Udenrigsministeriet, som ville undergrave den amerikanske regering. Dette resulterede i en generel mistro, og en heksejagt på kommunister blev sat i gang. Mange blev uretmæssigt anklaget, og en anklage kunne få fatale følger. Den kolde krig kan siges at begynde den 12. marts 1947, da præsident Harry S. Truman erklærer grundprincipperne for en helt ny amerikansk udenrigspolitik, den såkaldte Truman-doktrin. Foruden at bekæmpe kommunismen inden for landets grænser, var doktrinen også et forsøg på at undgå, at kommunismen spredte sig i resten af verden. Via den såkaldte inddæmningspolitik, som bestod af både krigsaktioner som i Korea og Vietnam, og nødhjælpsaktioner i lande som Tyrkiet og Grækenland, fik man sat en stopper for den dominoeffekt af kommunismens spredning på verdensplan, som kunne få fatale følger for USA. Den 22. til 28. oktober 1962 spidsede konflikten til, og verden holdt vejret, da amerikanske luftfotos viste nyopstillede sovjetiske missiler på Cuba. Selvom Sovjetunionens daværende leder Nikita Khrushchev forsikrede om, at der var tale om defensive våben, var der fra amerikansk side ingen tvivl om, at missilerne måtte fjernes. I 6 nervepirrende dage udspillede der sig en magtkamp af dimensioner, samtidig med at alle for enhver pris forsøgte at undgå den ultimative katastrofe, en atomkrig. Vietnamkrigen er et eksempel på, at den kolde krig alligevel blev varm. USA's motiv for at engagere sig militært i Vietnam var inddæmningspolitikkens logik, at man skulle stoppe kommunismen og inddæmme den, så den ikke spredte sig. Angiveligt blev amerikanske krigsskibe torpederet af Nordvietnam, hvilket blev den konkrete anledning til at gå i krig i 1964. Vietnamkrigen blev et nederlag for USA, både helt konkret i krigen, men også for stormagtens stolthed, som blev dybt såret. For USA tabte krigen, menneskeliv, penge og opbakning fra folket, som havde fulgt krigen tæt i det nye allemandseje, fjernsynet. I oktober 1957 sendte Sovjetunionen satellitten Sputnik i kredsløb om jorden. Dette blev begyndelsen på rumkapløbet. Kampen om at få den første mand på månen var et symbol på, hvilken nations politiske ideologi og markedsform som var bedst, og hvilken ideologi andre lande skulle følge. Selvom det kan lyde fjollet at bruge så mange ressourcer på at nå månen, så var det meget vigtigt for begge sider at vinde. USA var bagud på næsten alle fronter i månekapløbet, da Sovjetunionen både producerede den første satellit og fik den første mand i rummet. Under den kolde krig havde de mindste sejre en stor betydning, da nationerne ikke kunne gå i direkte kamp med hinanden, var nationerne nødt til at underminere den anden ideologis troværdighed.
Meget symbolsk for den kolde krig var Tysklands opdeling og Berlinmuren, som markerede alvoren af denne. På den ene side var det vestligt orienterede Vesttyskland, også kaldet BRD, og på den anden side det etpartistyrede Østtyskland, også kaldet DDR. Livet i DDR var ikke en dans på roser. Det kommunistiske parti, SED, styrede med hård hånd, og ting som censur, begrænset ytringsfrihed, gennemsyrede samfundet. Det østtyske politi, Stasi, havde til opgave at opspore enhver, som modarbejdede det kommunistiske styre eller var på vej på flugt. En masse mennesker blev hemmeligt aflyttet, og der var stikkere overalt, klar til at rapportere den mindste mistanke til Stasi. Den 9. november 1989 falder Berlinmuren, og dette bliver symbolsk for den kolde krigs afslutning. Slutningen af den kolde krig er kompleks, og mange elementer spiller ind. Revolutionen i Tjekkoslovakiet, hvor den kommunistiske regering blev afsat, satte gang i en dominoeffekt og bliver forløber for afslutningen. Gorbatjov var, i modsætning til de tidligere statsledere, mere åben over for reformer, og Reagan og Gorbatjov holdt møder om nedrustning. Desuden var Sovjetunionen helt på fallittens rand og havde intet valg i kraft af folkeopstande i Berlin, Budapest og Warszawa. Sovjetunionens dårlige økonomiske situation efterlod dem uden noget valg, for uden at være en stærk supermagt havde de ikke midlerne til at gøre fortsat modstand mod den vestlige verden.